Vi skal til venstre nu. Kom nu, skal nu vi skal se, om de allerede er derinde, eller om det også der kommer for sent. Lige præcis. Hallo, dreng. Hvad fanden, Lars, mand? Hvad så? Hvordan går det, mand? Hvad så? Jeg har sgu taget shawarma med, mand. Der er shawarma. Han er stadig blind. Nå, det er ked af, at jeg kommer sammen. Er det godt? Jeg Lad har os lige det smutte okay. ind, mand. Ikke, han er her allerede. Kom, det var livet, mand. Jeg har sgu taget frækkene. Hvad så, Lars? Så er det bare lige ud, shawarma. Hej, hvad skal der, shawarma? Oj, kan du ramme? Nej, du kan stadig ikke se noget. Hvad så? Øj, du skal passe på hovedet. Han er sgu stadig blind. Han er sgu stadig blind. Skal I så ned? Hvad, mand? Lars, hvornår vil Per og Michael komme? Og jeg har lige snakket med dem. De er på vej nu. 5 minutter. Shawarma, jeg spurgte ikke dig. Jeg spurgte Lars, Du skal fandme lære at holde din kæft, når jeg bliver spurgt, Nej, mand. så for helvede. For helvede, mand. Brug dine øjne, der er en grund til, at du har våben, ikke? Nu kan jeg blind, mand, for helvede. Hvad er Det er jo der gør dig blind, mand. Hyld din Nej, egen Pedro. mand. Du skal fandme ikke have mig for en pickle, mand. Du er blinde støder. Dreng, jeg skal på WC nu. Okay. Nej, jeg kan heller ikke vente på, at han kommer tilbage. Mig, jeg skal lige ud og pisse i busken. Kom. Hvad hjælper kaffen, mand? Ja, selvfølgelig har jeg det. Pop. Er det skolejoint eller hvad? Det er fandme tid. Lad mig lige like dig så. Mere, mand. Luxus. Ja. Ja, det er luxus. Jeg synes godt det er 2 pikhoveder ude at skide et stykke tid. Men altså, det er selvfølgelig også rigtigt. Når man skal, så skal man. Altså, jeg er ude at skide 1,5 time engang. Fuck, mand. Og hvad fanden? Hvor er Michael og Per hen? Hvad sker der, kom? Det er bare Per, mand. Hvad sker der, Per? Det er Michael. Skal du komme ind, mand? Nå, vi troede sgu lige, det var en helt anden, mand. Hvad så, Michael? Det er så okay. Kom, fandme nej, en menneske, mand. Kan jeg låne en stang tobak, Lars? Kan du sgu i hvert fald. Lækker. Værsgo. Sådan. Jeg tager sgu også lidt, jeg tager en så. Gjorde du til mig? Michael, fortæl lige, hvor du fandt din vaske henne. Ja, mand. Jeg var på Amagermarkedet. Det var lækkert, mand. Det var fedt. Det lyder sygt. Der var gunser, der var masker, der var knive, der var narko. Der var det hele. Det var fedt, mand. Rigtig Amager. Jeg havde været vågen i 4 dage inden Danmark. Det var for sygt. Det lyder God amfkåre, mand. Hvad så, dreng? Åh, det er sjovt, mand. Du var sgu da ude i lang tid. Ja, Hvor fanden har du været henne? godt at se dig, mand. Sort som altid. Altså. Virkelig sort. Det var satans. Hvad så, Michael? Tror du galt med? Fuck, mand. Den ligger i bilen, mand. Tror du det ikke med, mand? Er du dum i nøden, mand? Nej, undskyld. Ud af hen. Undskyld, Per, mand. Undskyld, pause. Sådan. Nå, jeg skal lige op og hente harambakken. Mig, jeg har lige hentet harambakken. Er I frisk på den, dreng? Hvor fanden er Michael henne? Du kunne også betale for det, Per, har du ikke? Jo, mand. Det finder mig fandme ikke i. Problemet er bøsserøv af. Gå ud og finder ham. Øj, Per, jeg går lige med dig. Så kom, shawarma. Du er allerede pisse igen. Ja. Hvad fanden har du vejen med din blære, mand? Man skulle tro, man er pige. Altid til en holding. Okay. Hvad sker der, Simon? Hvad så? Per, han forsvandt. Han løb bare væk. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Hvad? Han blev nok sur. Lad os lige gå op og finde ny. Ja, og så går vi ud og leder efter de andre. Ja, enig. Er du med, Shawarma? Hop lige om et øjeblik. Hop nu. Yes. Vent på mig, dreng. Kom nu. Ja. Kom nu. Hallo, kom nu. Masser af bare, mand. Han er ikke særlig. Helt klart det. Fuck, han er sgu død. Fuck. Lad os gå op og sige det til øen. Ja, lad os gå op og sige det til øen.
Fuck, nej. Hvad fanden er der sket her? Hvad? Prøv at kigge. De er døde. Hvad snakker du om? Jeg er blind, mand. De er døde. De ligger der alle sammen. Michael og Ø og Per. De er døde. Ras, du skal lige høre. Jeg var ude at ryge med Michael lige før. Nej, det gjorde du ikke. Jo, jeg gjorde. Nej, kan du ikke huske den gang? Kan du ikke huske den aften? Men ved du hvad? Lars, jeg har aldrig været blind før.